Rex, where the fuck we going? Så. I don't know. Sepp, er det dig? Hvor er jeg? Står du og vinker? Nej. Det er fresh. Hello? Han har handcuffs. Nej. Fucking den lille faggot. Hvor er I? Hvor er I? Prøv hvor er du? Hvor er du? Rex, lower din gun. Lower din gun, han kan ikke shit. Jeg har en shotgun. Prøv dude, hvor er han? Bare kom ud til vandet. Hey dude, can you stay with us? Er det dig det der, Sepp? Nej. Jeg er ikke ude ved vandet nu i hvert fald. Hey, stop. Okay, jeg kommer nu, drenge. Stop. Okay, come over here. Come over here. Come over here. Hurry the fuck up. Oh, we should. Oh, we shoot! Run. We shoot you! Okay, guys, stand here. Er I ude ved Lumbermill? Er I ved Lumbermill? Ja, og så gå lidt længere ind mod byen. Okay, please, guys, wait here, okay? We need our friend here. Take your fucking hands down. Nah, stay at the road. Stand still. Det vil være så epic. Lay down stomach or something. Det kunne være så epic at lave double headshot lige nu. Nej, Brix, lad være. Hallo, det er her, man har en bil, og så bare kører dem over. Er I ude ved havnen, eller er I sådan længere væk fra havnen? Kan du se kranene? Ja. Og så længere mod Cherno, den vej der. Længere mod højre. What? Er I bare ude på vejen? Ja. No, stay. Shoot, hvis der er nogen, der løber, så skyder du dem. Say if you're hungry and I'll give you Ja, something. det er. Vi har 4 mennesker her. Det er. Okay, listen up, you little smeezes. kan de høre mig? Nej, hvor er du? Jeg er lige her, jeg kommer løbende på. Okay, here, That's our friend. lay down. Please, just lay down for a quick second. Like on the stomach. Zombie Phil. Click set. Click set. Click C. Click C. Oh my god, he's running, man. Down. There's nothing on zombies. Stay down, please. Like. Get on the ground. We don't want any trouble. We don't want. Get on the ground. Okay, put håndjern på ham. Put håndjern på ham der. På ham med backen. Fuck hende der. I'm her. In der. Han er... Just stay there. Down. Down on the ground. Okay, so here you have the situation. You're on your knees, and I'm gonna shoot you in the balls right now. Okay? So, some last words. Nej, lad være. Check hans bag, om han har noget. Han har noget ris, han har ingenting overhovedet. Hey, Sepp! Hey! And that's what you fucking get for messing with us, bitch. And that's what you fucking get, you little bitch. Nice try. Har han noget i backpacken, der er useful? No, he has nothing. Oh, zombie. Oh, fuck! Oh, Holy shit, Brix! fuck, du er lige ved. Jeg kan godt se. Han har skudt til din magnum. Okay, tag dem. Thanks for the magnum shots, by the way. Real nice. We're gonna let you live if you... Nej, I skal jo ikke bare putte en bullet på ham. Nej, jeg har ikke flere bullets. Pis. Please just sit down on your knees. Oh yeah. If you stay down on your knees, we're gonna let you live. Jeg tjekker lige, hvad han har. Skal bare løbe nu? Prøv lige at tjekke om noget at drikke. Nej, tag ham. Hallo, skal ikke bare force feed ham til han fucking bryder over og dør? Okay, so why did your friends shoot us? Jeg tror ikke, de var venner. Why the fuck did your friends shoot us? Were you friends? Talk right now, you little bitch. Wow. Shit. Okay, pas lige på mig. Jeg ved ikke, hvad fuck der sker. Der er han unconscious. Ja. Så døde han. Fuck, vi er dårlige. Vi er bad! Jeg lever som bad. Jeg ved ikke, hvad fuck det er, der sker. Sådan der. Så. What the fuck? Du skal bede dem om at slippe. Det er sådan, throw all your fucking things. Det var så godt, da ham der, eller hende der, hun troede hun kunne noget.